Hvad er Danmarks første katcafé? Hvad er en café, hvor man kan nusse min kat, hvor der ikke er en kop kaffe herinde? Jeg synes, det er meget spændende i det. Og ja, jeg synes, nogen, der ikke har kat, de skal også få lov til at kalde min kat. Altså, jeg er opvokset med katte, men så er jeg så flyttet sidenhen til vores kollegeværelse og siden i lejlighed. Og der må man ikke have kat, så jeg synes, det er rigtig fint nu, at jeg kan komme og nusse nogle katte og sådan, og sidde og drikke kaffe og slappe af. Så. Det er bare katte, ikke? Men alligevel så er folk sådan lidt overrasket over det. Men det er nok bare, fordi det er nyt, og man er ikke vant til at se en kat på en café, og så synes man, det er lidt sjovt. Man har det meget travlt i hverdag, så når de kommer herinde, så får de lov til at kalde min kat og drikke en kop kaffe eller spise noget mad. Det er videnskabeligt bevis. Min 15 minutters kælesession, så kan det være afstressende. Vi har kat helt adskilt fra køkken og bardisk, så der er ikke nogen hygiejnisk problem. Vi har også fået fødevarestyrelsen på besøg, så vær godkendt. Altså, vi har haft kat i 35 år, det har vi ikke mere, vel? Men så synes jeg, det er hyggeligt, at man kan gå herind og snakke lidt med nogle katte og kæle lidt med dem og sådan. Men når man sådan lige kommer herind, så skal man jo lige se, hvor katten er, ikke? Og så kan man jo lige kæle lidt med den og sådan noget. Så hvis man sætter sig i en lænestol herinde og sidder bare lidt og slapper af, ikke? Så kommer de hen og kravler op til en, ikke? Og vil gerne sidde og nusse, ikke? Hvad betyder det for dig, at du kan komme ind og sidde med en kat? Ja, det er ikke sådan, at jeg er grundlæggende behov for at kæle min kat. Jeg har jo også min kone. Der er nogen, der synes, det er meget spændende, og det har jeg hørt om. Og der er nogen, der synes, det er lidt skør i det. Jeg har set mange kattecafé i udlandet. Mange af dem bliver til stor succes i udlandet, så derfor regner jeg også med det.